Så ligger han derinde på fars FIFA, din bror skrothandleren, ikke? Skrotbunken er han sgu nærmere. Tømmer fars køleskab for bajer, ikke? Terrorist, det er bæreælle. Det er simpelthen bære, der får droppen til at vælte, ikke? Du er et flabører, det er hvad du er. Og en møring. Ja, så selvfølgelig sadist, det må vi ikke glemme med. Ja, jamen sådan var det jo heller ikke min, vel, lille lille pige? Det er jo ikke altid, du har jord i hovedet, vel? Det er jo kun nogle gange. Lad være med at græde, Ellie. Du ved, far tåler ikke tårer. Tør øjnene. Ødelægger fars billede. Ja, hvad siger du? Skilsmisse! Hvis der er nogen, der skal skille, så er det far. Det siger jeg dig. Nu har jeg far været undertrykt i 12.000 år af dig, og så har mandcyklisten derind. Sæt den sko ned hjemme. Du slår ikke, du gør ikke. Hvis du gør det, så siger jeg til Kræve Danbro, eller hvad fanden om pumpstop. Hvad siger du, Ellie? Skal jeg gå, siger du? Hvem skal filme så? Du kan ikke bare smide mod egen hælbar, Ellie, vel? Så går jeg, Ellie. Ellie, jeg går nu. Parat til start til nu, Ellie. Ellie, jeg står herude og går nu.